Han kommer ud mod kaution. Hvad er jeres reaktion på det? Ja, det er hurra. Altså, han kommer ud, og vi skal finde $200,000. Og masse mennesker har allerede vores netværk samlet det meste af det ind. Så vi regner med, at han kommer ud i morgen, og det er vi bare så glade for. Ja. Havde I turde tro på det? Nej, jeg har ikke turde tro på noget, siden vi kom her fra dag 1, og det hele er gået imod os. Men nu har vi vundet første runde, så vinder vi også anden og tredje. Har I pengene til at betale den her kaution? Næsten. Det, jeg tror faktisk, det er lige ved at være tæt på. Der er, er det 800.000 på vej over nu, og tilsavn om flere penge til, fra vores venner og familie og støtter. Hvad betyder det for jeres liv og for jeres søns liv, at han nu kommer ud mod kaution, men at sagen jo altså stadig kører mod ham? Ja, altså det er jo det, der er det uvirkelige for os, at vi skal... Vi er involveret i det her i lang tid ud. Vi ved ikke, hvor lang tid det tager, et halvt til et helt måske. Vi ved, at han kommer ud. Vi ved, at vi får ham med hjem. Men det betyder jo alverden. Altså, vi er nødt til på skift at rejse herover, måske det næste halve til hele år. Fordi han skal ikke være her alene og stå det her imod, uden sin familie. Ja, fordi det betyder vel, at jeres søn reelt kan blive tvunget til at blive i New York på Manhattan igennem meget, meget lang tid, fordi sagen ikke nødvendigvis bliver afsluttet her nu. Jamen, det er jo det, der er besluttet nu. Dommeren har sagt, at han må komme ud mod den kaution på 200.000, men han skal have armlænke på, og han må ikke bevæge sig uden for Manhattan. Sådan er det nu. Jeg har så forstået det sådan, at det kan være, at når det så, at han viser, at han kan finde ud af at overholde de regler, at man måske kan skærpe lidt på det, eller hvad hedder det, slække selvfølgelig, ikke? På lidt på det. Men igen, nu tager vi en dag i gang, og nu kan vi have ham ude. Vi kan gå ud og spise noget god mad, han kan få noget bad, han kan få lov, og så kan han få lov forhåbentlig lige at få lidt fred og ro, og vi kan få snakket med ham. Og så skal vi finde ud af, hvordan hans psykiske habitus er lige nu, og så skal vi have hjulpet ham, hvis det er det, han har brug for. Marianne, hvad er din reaktion på, at din søn er kommet ud? Jeg er bare simpelthen så glad, og jeg... I morges havde det bare sådan, at det gik lidt i bølger, så troede jeg på det, så troede jeg ikke på det. Og nu er jeg bare så glad og så taknemmelig over, at der er nogen derhjemme, der har hjulpet os så meget, så at vi har mulighed for at stille alle pengene selv. Og herfra må vi så finde ud af, hvordan det så går. Det skal nok gå. Håbet er lysegrønt, sådan har det virkelig lige nu. At vi skulle stå i den her situation, det er stadig en drøm for mig. Det er fuldstændig weird og mærkeligt. Men det gør vi, og vi kæmper, og vi skal være her for ham, og det er vi simpelthen. Vi skal nok klare det. Hvad betyder det for din søn, at han kommer ud nu, i stedet for at skulle sidde på Rikers Island? Det betyder rigtig meget. Jamen, jeg tror slet ikke, at jeg kan sætte mig ind i det. Altså det at være buret inde sammen med alle de der sådan, virkelig mærkelige mennesker, og føle sig nærmest dømt på forhånd. Altså, vi er jo også blevet råbt af. Alle råber og skriger simpelthen hele tiden. Det er at komme ud, hvor man kan se lyset, solen, og vi kan få lov til at tale frit med ham, uden han... skal sidde i håndjern, og altså, det betyder bare alt. Så det er rigtig godt. Rigtig godt. Og hvad betyder det, at sagen mod ham stadigvæk vil pågå? Altså, det her er jo ikke et spørgsmål om skyldspørgsmålet, det er kaution. Det vil sige, at sagen vil jo fortsætte. Hvad betyder det for jer og for ham? Jeg tror simpelthen ikke. Jeg tror, at den her sag, den falder. Han er jo ikke sigtet for noget som helst, så jeg tror, den falder. Jeg har simpelthen lige nu, du spørger mig lige nu, og det gør du. Det kan være, at jeg siger noget andet om en uge, så har jeg det måske anderledes. Lige nu, der er jeg rigtig, rigtig glad, og jeg tror, at den sag, den falder. Han er ikke sigtet for noget som helst. Det er bare sådan, i det her system, der må man bare sætte folk ind, selvom de ikke er sigtet for noget. Det gør man desværre. Det er jo fuldstændig modsat af, hvad vi gør hjemme i Danmark. Så jeg tror, den falder. Vi har en super god advokat. Hvordan vil du karakterisere hele den her sag? Som fuldstændig gjort af en syg kvindes hoved. Og ikke andet. Som ikke engang er i landet mere. Jeg er rasende. Altså rasende på det kvindemenneske. Ja. Jeg håber, hun får... sin straf i dag. Tror jeg, hun gør.